Go faster! Hej, Sam Buster. Hvad er det for en plakat? En brandbil. Det ser godt nok spændende ud, ikke? Se, det er brandbilen Ashley. Jeg tror, Buster vil være med i brandkorpset. Kom så, Buster. Du skal være klar til din første dag på jobbet. Bare et par små forandringer og... Wow! Se lige en gang. Buster er blevet en brandbil. Han har en stige, en sirene og en brandslange. Uh-oh, brandalarmen. Der er ild et sted. Den må Ashley ud og tage sig af. Du bliver her, Buster. Se, det er lastbilen Tony. Pas på vandpytten. Åh nej, kassen startede en ildebrand på brandstationen. Hvad skal vi gøre? Hurtigt, brandbilen Buster. Sluk ildebranden. Åh, ilden har spredt sig til taget. Bliv ved med at sprøjte, Buster. Hurra! Robin hjælper os til. Og nu er Ashley tilbage. Hvis I arbejder sammen, kan I klare det. To brandbiler er bedre end en. Hy! Branden er endelig slukket. Godt arbejde, Buster og Ashley. Se, der er plakaten igen. Nu er det Buster, der er på plakaten. Nej, du er virkelig en helt, Buster.